vores huse, det er ligesom os, nogle kroppe, som skal have lov til at bevæge sig. Og det kan det ikke, hvis alt bliver alt for hårdt. Så jeg tror lige så snart, at vi bliver bevidst om det, så tror jeg også, at det bliver lettere for et materiale som det her hamp, at få det ind i byggeriet, fordi at det har nogle kvaliteter. Hempcrete, det er en isoleringsmateriale, hvor man fylder en væg op med hampeskæver og kalk og vand. Og hampeskæverne her, det er stilken af en hampeplant. Det er et restprodukt fra en typisk 4 meter høj hampeplant, hvor den sidste meter, det giver sådan en træ, de ting, som er meget let, vejer ingenting, isolerende. Vi har en sprøjtet hamp, hvor det hele er injekteret på væggen. Det vil sige, at det hele kommer ud af en kanon, jeg har i hånden, og når det rammer væggen, så blander det så først der. Det vil sige, at hampen bliver skudt ud på væggen, og kalken og vandet og luften, og i det, der rammer væggen, så giver det ligesom samme effekt som en snebold, der sætter sig fast på væggen. Et vakuum. Og den er god, fordi den bliver fuldstændig tæt. Der er ikke nogen hel i dag. Men den har meget luftig konsistens. Men jeg synes, der er noget meget ærligt, noget meget sådan tiltalende ved, at det er så simpelt tre materialer, man bruger, og man kan se det, både hvis du skærer det op, både inde og ude, det er det samme materiale hele vejen igennem. Vi har også kunne se, at der er nogle udnyttede potentialer, hvor at man også ikke bare blotlægger hampen og vand og kalken, men måske også kommer ind og blotlægger de bærende trækonstruktioner, der ligger inde i væggene, så man får noget, der minder lidt mere om et moderne bindingsværkshus. Og jeg tror, det er den vej, vi synes, det er interessant at undersøge, også se, hvor langt kan man gå. Behøver man overhovedet at puste til sidst? Kan man nøjes med bare enten at støbe eller sprøjte eller mure de her hampblokke op, og så lade det stå? Så sådan til hele den her æstetiske undersøgelse, der har vi allieret os med Studio Thinking Hand, hvor vi har mange diskussioner omkring, hvordan kan vi bygge fundamentalt anderledes, og hvordan kan den måde at bygge på få os til os at blive bevidst om nogle af de sådan lidt større udfordringer, vi som befolkning eller som, både som branche og mennesker står overfor. Når man er færdig med et byggeri som det her, så har vi fraskær for tømmeret. Vi har, hvad der drysser ned og bliver rettet af fra væggen af, og så har vi typisk, når vi pusser, så efterlader det på gulvet, og det fejrer vi op, men alt det affald, vi har, det skal ikke på deponi. Det hele, det kan komposteres, det kan gå i som haveaffald. Så det føles bare mere rigtigt, det der med, at vi skal ikke alting have alting i fraskær, i sække og til deponi og plastik og folie og lignende. At det giver bare mere mening i at bygge med et materiale, som man ikke sviner med.